Don't wait up! Hej folks, og velkommen til Monster Gaming. Det er den stive gud. Vi er i gang med noget Just Cause 2, og jeg ved godt, det er rigtig lang tid siden, jeg har været inde og optage. Jeg har haft travlt, og det er jeg sgu ked af, at jeg ikke har fået lavet videoer til jer. Men nu er jeg i gang igen, og det er jo det vigtigste. Det er rigtig lang tid siden, jeg overhovedet har spillet computer sådan rigtigt. Og Just Cause 2 er også rigtig lang tid siden. Det der bliver spændende, det er, at jeg kan ikke huske nogen som helst styringen. Så det kommer nok ikke til at gå skide godt, men lad os se, jeg finder nok hurtigt ud af det. Først og fremmest skal vi jo finde ud af, hvor vi skal hen og noget. Hvad vi egentlig skal foretage os. Fuck, det var ikke meningen. Sådan der. Sådan der. Jeg vil skifte våben på den anden hånd. Man har jo to. Så jeg har nu to forskellige våben. En shock machine gun og en revolver. Godt. Lad os se. Det var ikke sådan, man kom ind i mappet. Nå. Det kan jeg ikke engang huske. Hvordan man kommer ind i mappet nu. Det var da utroligt. Det var der, hvor man tog granater frem. Det skulle jeg ikke have. Ja, det kan jeg ikke lige huske. Det er rigtig godt. Ved du hvad? Vi tager lige en hurtig omgang af settings. Keyboard controls. Det var ikke der. Det er options. Control settings. Det er for, hvis man har plads. Det går rigtig godt i dag. Key mapping. Generelt. PDA, det er F1. Så fandt vi ud af det. Vi trykker selvfølgelig på F1. Det var det, vi skulle. Godt. Vi er her. Der er nogle forskellige ting, der skal klares. Der er rigtig meget nu. Men lad os beholde os her. Beholde os. Lad os blive nede i det her område. Og se ad. Dem der har vi så klaret. Vi går derover. Og hvordan vi så satte sådan en. Det var der. Så har vi noget at gå efter. Og hvis jeg husker rigtigt, så har vi en helikopter herovre. Det var det, jeg sluttede nemlig sidste gang. Det er ikke fordi, jeg kan huske så langt tilbage. Det er fordi, at jeg var inde og se min... Var det lige, jeg lavede der? Nå. Det var fordi, jeg var inde og se slutningen af min optagelse. For lige at se, om jeg sagde, så gør vi det næste gang. Og det kunne jeg altså ikke se noget af. Jeg kunne bare se, at jeg sagde, at jeg safede heroppe i helikopteren, og så ville jeg lande der. Og ja. Så har jeg granat på mig alligevel. Det var altså ikke meningen. Så havde jeg lige lyst til. Lad os komme afsted. Ind i helikopteren. Se om vi kan flyve den. Det var det, jeg. Lige med at trykke på de rigtige knapper. Angående hvor mange videoer der kommer, det bliver meget, meget forskelligt for mig. Jeg skal nok prøve at lave så mange som muligt. Det bliver sådan ligesom i dag. Nu laver jeg i hvert fald mere end en, og så kommer de op efterhånden. Og det vil jeg se, om jeg ikke får tid til en gang imellem, så der kan komme masser af videoer op til jer. Og så skal vi jo til LAN party. Jeg kan ikke huske dato, men der er i hvert fald video op, og på vores hjemmeside kan man se der det hele. Det bliver rigtig spændende. Det var meningen, mig og Pax skulle lave den video sammen, som han har lavet, men der var lidt problemer med noget optagelse og det ene og det andet, og så lavede han den selv i stedet for, fordi at, så havde jeg ikke mere tid desværre. Men nu har jeg tid igen til at lave videoer til jer. Det håber I nyder. Nu må vi se, hvad vi skal her. Jeg ved det faktisk ikke. Jeg er jo som sagt ikke særlig god ting, så... Jeg tror faktisk bare, at jeg har den her skud. Der er den ikke dejlig. Jeg skal indtage den her base, altså ved at nakke alt det der. Det var det, jeg også havde problemer med sidst. Og jeg kunne egentlig godt tænke mig helikopteren, så hvis vi lander den lige så fint her. Der går en dernede. Hold den der.
vi springe det her i luften. Kom så. Sådan der. Nu kommer der sikkert en hel masse mennesker. Det er jeg temmelig sikker på. Jeg skulle helst finde noget, jeg kunne nakke dem der med. Åh, oh, der står en mand deroppe. Så der skyder til mig. Farvel. Find ud af, hvad vi gør her. Jeg skal lige lidt mere lyd på. Sådan der. Kill him. Har vi ikke en eller anden stor gun et sted, vi kan finde? Det kunne jeg godt bruge. Sådan en rullegun. Det fandt jeg jo et eller andet sted. Der står noget blinker herovre. Wow. Færdig. Ah, det var sådan noget våbenting. Nice. Wow. Det er det gode, man kan hurtigt flygte op på et tag. Hvordan? Kald ham. Ah, de står derinde. De sagde med svære ramme, når de ikke gider komme ud. Jeg ved sgu ikke, hvad en granat gør ved det her. Om det kan springe det i luften. Det var ikke meget, det skadede. Der skal altså nogle granater til. Det vil altså være bedst at finde en rullekanon eller noget. Farvel med dig. Døde han af det der? Og der røg han. Den der er der heller ikke våben i. Det er der våben. Jeg kan i hvert fald køre dem over, men det var helst meningen, jeg ville være oppe i gunnen. Og den der kunne man så ikke køre igennem. Jeg tror, jeg kører den ud til de andre ting, og så plukker jeg de der. Han gemmer sig. Kan vi ikke køre ham over? Det var ikke godt, det der. Grafikbug. Det er vist ikke meningen, man skal kunne se det her. Vi er nødt til at hoppe ud. Så har vi lige den der. Der var for ikke flere skud i. Sådan der. Jeg tror også, vi skal have købt nogle flere skud bagefter. Det bliver vi nødt til. Det der gik ikke skide godt. Der springer i luften. Deroppe var der noget godt. Au. Skyder det altså lidt på mig. Altså ikke meget for at dø. Er han stadig ikke død? Åh, der forsvandt han vist. Det var ikke det, jeg skulle flyve hen. Men sådan er det jo. Hvor fanden står de henne? Der. Jeg skal ind og have den her. Det var ikke det, jeg skulle have. E. Og. Sådan der. Så kan I bare komme, mand. Hvor er I henne? Så skal jeg fandme med at lage det hele her. Bum. Tå ja. Flyv, mand. Det her er det bedste våben at få i det her spil, det er helt sikkert. Uendelige skud, og du kan bare holde den inde. Oh, jeg bliver skudt efter. Bare kom. Der røg jeg. Nå, så skal vi jo finde alt det, der skal nakkes her på den her. Shit.
i hvert fald nakke nogle af alle de mænd, inden de nakker mig. Og ja, flyver han bare 4 meter op i luften, mand. Farvel. Og vi skulle lige trykke på F1, fordi jeg vil gerne lige have den der markering væk. Hvor længe er den om at nakke sådan en bil? Kan den det? Og det kan den godt. Men det tog også noget tid. Jeg er ret sikker bil at køre rundt i, faktisk. Jeg synes, jeg hørte noget. Wow. Ja, der var en derovre. Så man kunne altså godt høre med surrounden præcis, hvor det kom fra. Det er altså det fede ved surround, at jeg kan vende mig om og sigte lige der, hvor de var. Vi er altså oppe på 52%. 61. Ja. Så vagnen redder mig igen. Ja. Wow. Der var jo dem her inde i... Fanden skød de fra? De står derinde. Går lidt langsomt med den. Jeg er lige her, dreng. Farvel. Hvad hænger han derop? Jeg tror, han er død. Nå, der er lige et par våbenkasser. Kan vi ikke rigtig tage det, må vi gemme til senere. Jeg kan godt høre nogle mennesker rundt om mig, men jeg skal jo finde de sidste ting, jeg nok. Den er latterlig præcis. Altså, den er simpelthen for god. Så er vi oppe ved alarmen, kan jeg høre. Der var lige sådan en kasse til. Og en mere. De er altså hammerne gode at få. Fordi så vidt jeg kan huske, så er det til at opgradere våben. Så hvis man finder dem, så tag dem. Jo, forresten, jeg har prøvet det der multiplayer. Ej, det her det er løgn. Kan jeg så køre herop og samle den op? Åh, det kunne jeg. Jeg ved ikke, om det er bare mig, eller gør de fleste af serverne bare ud på at random flyve rundt og dræbe alt, hvad man har lyst til. Fordi så er det godt nok kedeligt. Kan blive med at stå for tæt på her. Nej. 70%. Tæller bilerne, man må. Nej, ikke rigtigt. Og det var ligesom sidst, da man går rundt, der ikke ved, hvad man skal nakke. Møg irriterende. Det synes jeg godt, de kunne lave bedre. Altså, det er sådan lidt irriterende, at jeg skal rundt og lede efter en eller anden lille tynde, eller hvad fanden det er, jeg mangler. Jeg har ikke rigtig lyst til at slippe rullekanonen, jo. Men det gør vi alligevel. Ser vi lige, hvad der er våben her. Der fik jeg nogle flere skud. Og nogle flere skud, tror jeg. Wow. Det er herindefra. Farvel. Så er der som sagt spørgsmålet. Hvorhenne de der sidste ting er. Jeg kan godt være, så tager du fat, være lidt træt af styringen i det her. Og jeg skal lige trykke E her for at skifte pistolen. Nå.
Det er et godt spørgsmål, hvad jeg skal nok. Der var noget der. Men okay, den granat tog faktisk ret meget. Så har vi bare en mere. Sådan der. 74. Så vi skal nok over til hjørnerne. Gå i der på. Vi kan i hvert fald tage en ny rullekanon her. Der var et par tønder her. Jeg tror ikke, de tæller. Så jeg tror, vi skal tjekke alle hjørnerne. Altså det er også det, jeg har jo nærmest overtaget den her. Der er ikke rigtig nogen fjender tilbage, jeg har nakket alt. Eller det har jeg så ikke. Jeg mangler jo en lille smule af ting. Et eller andet sted. Jeg vil sige, den næste, jeg når til, altså når jeg er færdig med det her, så er det helt klart ikke... sådan en mission her, eller... Hvad det? Ja, det er jo ikke, nærmest ikke engang en mission. Oh. Shit, jeg mister liv. Wow, jeg var tæt på at dø. Jeg... Ja, på en eller anden måde kom jeg så op ned i... i det der ild. Og så stod jeg bare og brændte. Det var ikke skide godt. Så tager vi lige en lægekasse her. Sådan der. Men I må altså meget gerne kommentere med det her multiplayer. Om der er, altså, nogle af jer, der kender en god server, eller... Og jeg gider ikke bare, hvis det er random, gå ind og så bare slå alt og alle ihjel. Altså, der skal være noget i det. Ellers så bliver det sgu for kedeligt. Kan jeg vide, hvor vi skal kigge henne? Og vi er oppe på 87 nu. Se om vi finder noget over det her hjørne. Ser ikke sådan ud. Skal vi tage helikopteren, tror jeg. Og så flyve lidt rundt og kigge. Det var et sådan. Det tror jeg, vi gør. Jeg skulle lige se, om der kom nogen ind. Hvis kameraet er lidt grumset, så er det altså, fordi det er lidt mørkt. Og ja, så bliver det altså... Jeg har ikke mere lys, end jeg har. Så bliver det altså lidt grumset. Sådan er det. Det er synd, at den ikke kan skyde den helikopter, fordi så kunne jeg bare rende rundt og skyde. Udenbart kan jeg ikke rigtig se noget. Sidste gang var der også noget... Ja... Latterlig lille ting. Det kan være, det er herovre ved. Nu ved jeg i hvert fald, at jeg nemt kan tage det med granaterne. Der er en bil dernede, jeg ved så altså ikke, om den tæller med. Vi prøver at lande her. Dem har vi ikke nogen af. Det kunne ellers også være gode. En var ikke nok. Man får en til. Jeg tror, jeg slipper for sent, hedder det. Nu så jeg ikke engang med procenten, men jeg tror ikke, den kommer op af. Jeg ved ikke, hvad kast det her er. Jo, den skulle vi lige have. Nå, det var til biler. Så til at opgradere biler. Det er heller ikke dårligt. Det irriterer mig, det her, folkens. I må gerne også kommentere, hvis der er en nemmere måde, man kan finde tingene på. Om det er bare mig, der har det her problem. Der render rundt og er blind. For jeg kan simpelthen ikke se det. Det er lidt dårligt, at det skal være så svært. Eller det er jo ikke... Og nu er den oppe på 91. Bare gav den bil så meget. Nå. Jeg synes, det er dårligt, man skal bruge så meget tid på at bare rende rundt og lede efter en skidtønde, eller hvad.
hvad der nu er at nakke. En lille bil eller... Ja. Se om vi kan finde noget. Ser godt nok tomt ud. Jeg vil gætte på salaten, at vi laver noget livestream også. Helt klart. Med noget webcam og noget andet. Og der bliver jo også, at man kan bruge den her Oculus Rift. Jeg tror også, det er meget sjovt for folk at se andre prøve den. Det er nok sjovest at prøve den, vil jeg sige. Men se, hvordan folk reagerer. Der var en bil hernede. God landing. Jeg hopper lige herover. Hov. Da. Så der prøver vi bare granater jo. Det satte altså meget godt fod i den. Så sprang den. Jeg er på 91 stadig. Så det der med, at den stiger lige pludselig, eller hvad? Jeg synes altså, det er... Der er ikke nogen fjender. Jeg har smadret næsten alt. Hvorfor kan jeg ikke bare få lov til at få det? Det var det irriterende. Og bilen talte åbenbart ikke. Så ved jeg ikke, hvad der var, der talte sidst. Var det her, hvor rullekanonerne var? Det var det. Der sad så ikke nogen, for den har jeg jo taget. Og sammen med den her. Jeg troede, de kom tilbage. Nå. Ja, så sad der ikke nogen rullekanoner. Jeg ved godt, det måske bliver lidt kedelig episode, fordi ja, der ikke er så meget at lave, og det er bare, ja. Næste gang må vi altså tage nogle kapløb eller noget. Det tror jeg, vi gør. Fordi det her, det kommer da til at irritere mig. Og skal jeg rundt og søge efter det her. Yeah. Ja, folkens, jeg ved simpelthen ikke, hvor jeg skal lede hen. Det må jeg indrømme at sige. Jeg er heller ikke meget for at lade den ligge med 91%. Og ikke lige få nakket det sidst. Det er simpelthen så lidt. Men jeg kan simpelthen ikke se det. Så nu er der kommet en ny bil dernede, men det hjælper den, tror jeg. Det hjælper nok ikke noget at nakke den igen. Ups. Ups, det var ikke lige meningen. Så er der flyver. Jaha. Op. Nå. Ja. Yeah. Det blev ikke så spændende, som jeg håbede på. Jeg keder mig også lige nu. Så lige, der var en kasse over, så det vil jeg lige se. Det var bare en lægekasse. Wow, herovre der er også mennesker. Dø. Jeg tror lige, vi skal have ændret toren sådan der. Det var bedre. Penge. Det kan man altid bruge. Og så fordi jeg tog de penge, det var nok, så fik jeg området. Hold da op, folkens. Det var hernede, jeg skulle. Ja. Det irriterer mig, det der. Nå, sådan er det jo. Ja, vi må finde ud af, hvad vi skal næste gang. Der skal vi i hvert fald ikke overtage sådan en her. Det er helt sikkert. Er der en bil på vej heroppe, eller hvad? Kører den videre? Og den kører videre. Der er altså op...
Nu kan jeg ikke engang sigte. Op på hjørnet peger jeg med min finger. Det kan I heller ikke se. Op på det lille kort, der kan man se de der gule biler. Det er altså fjenderne. Lad os se en gang. Sådan by, det gider vi ikke. Den der, der står og blinker. Fly me to the moon. Det lyder meget sjovt. Det prøver vi altså næste gang. Men det bliver i næste episode af... hvad var jeg skulle sige? Just Cause 2. Hold kæft, jeg er nødt til at trykke ind for at huske, hvad spillet hedder. Just Cause 2 med den stive gud. Kan I have det godt derude? Hej. Don't wait up!